byen, så møder du alle mulige. Det er folk, de er fulde og pusset op, og nogle af dem kommer næsten, hvad vil du? Vil du slås? Hvor man bare står, nej, jeg vil bare drikke med en øl. Så bliver jeg stresset over det, og så ødelægger det min bytur, og så har jeg mere lyst til at gå hjem. Man blev jo en outsider et eller andet sted til sidst, ikke? Altså, som de andre ikke rigtig ville kendes ved. Men ville egentlig bare så gerne bare være ligesom de andre og blive accepteret. Min far, han har altid været sådan, da jeg var yngre, så var det sådan meget, jamen, er du syg? Okay, du har det skidt, du er stresset, du er ikke så god. Har du feber? Ikke fordi han ikke ville forstå det, men fordi det var jo ikke en del, som han kendte noget til. Så det var primært min mor, der jeg lidt snakkede med der, fordi hun grænede forstod mig, og hun gav mig også lov til at blive hjemme, når jeg havde det skidt nogle gange. Men i dag, så har de eddermukke hjulpet meget. Min far, han er også... Det er ligesom gået op for mig, hvad mine problematikker kan være, når vi er på ferie og er steder og sådan noget. Hvordan jeg undgår for eksempel at blive stresset. Så jeg har altid været sådan den sjove og været altid sjov med de andre og sådan noget. Jeg blev altid kaldt sådan klovnen, fordi at, ja, det var altid mig, der fik de gode idéer, de sjove idéer og lavede sådan lidt fis og løjer med de andre. Og, altså da jeg fik den her diagnose, begyndte jeg at blive rigtig ked af det, og så allerede inden faktisk jeg fik diagnosen, begyndte jeg at blive ked af det og indadvendt og kunne ikke rigtig forstå, hvorfor jeg havde det sådan. Og hvorfor kan jeg ikke bare være som de andre? Og den der følelse af, at man bare ikke kan finde ud af noget, at man var endt op som en eller anden tumpe, som bare havde det rigtig dårligt og ikke rigtig kunne være nogen steder. Og følelsen af, at folk ikke forstod mig. Det er nok noget af det, sådan lige det der med at få tingene gjort. Det kan nok også godt være sådan en ADHD-ting, det der lige med at få styr på tingene. Så jeg skal have sat det i min mappe og sådan noget. Det var jo at få et stempel, også i forhold til andre. Jeg følte lidt, at alle mine drømme blev taget fra mig. Jamen, der var en gang, der ville jeg da egentlig gerne, hvis jeg kunne stresse af og smide et kilo, ville jeg måske gerne have været militæret eller have været betjent eller et eller andet i den stil. Det er nok ikke den vej, jeg skal gå, fordi det er egentlig et rimelig stresset arbejde. Og det ville egentlig nok ødelægge det ret meget for mig. Altså, nu går jeg i gang med at tage samfundsfag her på VUC og læse det, fordi jeg interesserer mig meget for det. Og jeg ved også, at jeg har intelligensen til det. Det er mere det der med at kunne overskue lektier, der godt kan være stressende for mig. Men det er jo, jeg vil jo også gerne ud og arbejde. Alle mennesker har behov for noget at lave, noget at komme ud og ligesom vise verden, hvad man kan, og man gerne vil noget godt og være en del af det danske samfund, vi har i dag. Ikke? Det kunne jeg utroligt godt tænke mig. At komme ud og møde andre mennesker, møde nye ting, i stedet for bare at være i en bås. Også bare sådan på den blå. Den er helt lukket op af mafler. Når folk hører ordet ADHD, så tænker de jo for det første straks stam, som det jo ikke hedder i dag. Og så tænker de sådan nogen, der hænger i gardinerne hele tiden og slet ikke kan sidde stille, og sådan er det jo slet ikke for mig. Så derfor så tænkte jeg jo straks, at hvis jeg kom ud og fortalte folk, at jeg havde den her diagnose, så ville de jo tænke sådan om mig. Jeg er meget impulsiv. Altså gør nogle ting uden ligesom at tænke over konsekvenserne af det. Og så jeg bliver hurtigt sådan, hvis jeg bliver for presset, så går jeg hurtigt sådan ned. Altså, der skal ikke ske for mange ting, fordi så bliver jeg totalt stresset, og så kan jeg slet ikke overskue noget. Du er svært ved at... Hvis mor siger, at du skal gå op og pakke de 7 ting, så har du glemt 5 af dem, når du kommer op. Ikke? Det er det med at organisere også rigtig svært. Altså, man har et behov for at organisere, men det er rigtig svært at organisere tingene, ikke? Det har påvirket familien rigtig meget. Det har været rigtig, rigtig svært. Alt fokus har jo gået på Josefine, så det har været svært at være her. Altså, jeg hader at gøre rent. Det er noget af det værste. Støvsugning kan jeg ikke fordrage, men jeg har efterhånden lært, det skal gøres, og det er sgu egentlig rart nok at være på et rent værelse. Det er rart nok at have noget rent tøj og ikke lugte som en død gnu. Og så gik jeg jo hen og fik den her ADHD-diagnose, og så det første, jeg kan huske, jeg gjorde, det var, at jeg besluttede for some reason at lade håret gro. Bare prøve at have langt hår, fordi jeg følte ligesom om, at min drømme og alting, det blev forandret, og jeg skulle til at forholde mig til verden på en ny måde. Så jeg lod håret gro, og jeg endte faktisk med at have hår godt og vel ned til skulderen. Så synes jeg sgu egentlig, at jeg vil begynde at lære sådan lidt med ADHD at få hjælp til det, og bedre styre det for mig selv. Og så for en måned siden, så røg håret sgu af lige pludselig. Så var jeg klar til at have kort hår igen.
Jamen, det var jo den der følelse af, at man ikke følte sig normal. Man følte sig ikke ligesom alle andre. Sig. Og man følte bare, at man var et stort problem, ikke? Men samtidig så var det jo også en lettelse, fordi så kunne jeg jo ligesom forstå, hvorfor det gav svar for mig, hvorfor det hele var så svært i skolen jo. Da jeg var lille, hvorfor jeg ikke bare kunne følge med i timen, og hvorfor det altid var mig, der blev sendt ud fra døren. Og det gav jo svar på mange ting, som vi altid har undret os over. Jeg har jo altid fået at vide, at jeg bare var... Altså, jeg ikke kunne opføre mig ordentligt, og jeg bare var et uartigt barn, som ikke var opdraget ordentligt. Og det fandt vi jo så ud af, det var jo ikke derfor. Og nu får jeg en pille hver morgen, som virker sådan over 24 timer. Men den mærker jeg ikke sådan specielt. Altså, jeg tror, jeg ville kunne mærke det, hvis jeg over en længere periode ikke tager den. Så vil jeg godt kunne mærke det der med, at det bliver svært at organisere og forskellige ting. Det, der har hjulpet mig allermest, det er jo virkelig, at folk og familievenner sætter sig ind i, hvad det er for noget. Det er virkelig den der forståelse, som er en stor del af det, ikke? Jeg har et helt normalt liv, ligesom alle andre. Jeg skal bare have lidt hjælp på vejen til at gøre de forskellige ting.